Vidste du, at... Der er lige blevet født to små lyserøde panda-tvillinger i Sydkorea. Det er første gang, det sker i landet. Og vi holder lige fast i farven lyserød, fordi vidste du, at flodheste sveder lyserødt? Når solen skinner, kommer der simpelthen en slags lyserød væske ud af dens krop. Den beskytter flodhesten mod solens stråler, lidt ligesom solcreme. Og vi bliver lige ved solbeskyttelse, for vidste du, at giraffens tunge, den er mørk? Farven gør, at den ikke bliver solskoldet på tungen, når den står mange timer hver dag med tungen ude for at spise blade. Og så lige fra en mund til en anden mund. For vidste du, at en vandmand skider ud af munden? En vandmand har nemlig ikke noget numsehul. Derfor så bruger den det samme hul til at spise og til at, ja, lave nummer to.